det var lidt vanskeligt i forhold, vi tog afsted under. Vi havde kun et vejrvindue fra klokken 4 om eftermiddagen til klokken 8 næste morgen til at nå fra Anholt og op og komme i lag i skærgården ved Göteborg. Det blæste 8-10 meter per sekund, og det havde stormet dagen før, så dønningerne var rigtig store og trælse. Da mørket faldt på, blev min kone søsyg og var dermed ikke til meget hjælp resten af turen, før vi satte foden på hyblen. Så det var en lidt lang træls nat, hvor vi var rigtig glade, da vi var bundet fast til hyblen og vi kunne sove. Hyblen er en fin lille ø og et rigtig fint første møde med den svenske skærgård. Den er nem at komme til, og det er nemt at komme i havn, der er god plads. Så den kan vi godt anbefale. Vi tog en ekstra dag på hyblen og fik set øen.